Goddag. Nu skal I se, hvordan en dag på jobbet går for forhandleren Jens Olsen. Vi begynder... Hov, tilbage til mig, tak. Vi begynder altid med at komme fredeligt derud. Her ser jeg også. Man skal aldrig tage for givet. Men altid husk at sige, at man ingen våben har med. Sådan er det. Så lad os kigge lidt på huset. Så er det vist svært at gå i aktion. Vi gemmer lige våbnet lidt væk. Sådan der. Giv mig lige den der. Så er der snart tid til at gå i forhandlinger. Sådan der. Skal I se her. Jeg kan ikke huske at gidseltagerne her. Gidseltager! Det vil være gidsel, for du kan få, hvad du vil have. Jeg har gidsel. Jeg er ikke bange for at bruge det. Hvad vil du have? Jeg vil have en helikopter. Jamen nu prøv at tage ham ned. Det er svært, når man ikke har skudt i så lang tid. Man må jo helst ikke ramme gidslet. Misser! Nå, men nu var der ingen gidsler, så vil jeg godt storme. Ej! Shit! Fuck!